Jamen, vi skal i skoven i dag. Skal vi i skoven? Ja. Hvad skal vi lave? Vi skal ud og lege findeleg. Findeleg? Ja. Nej, det lyder sjovt. Jamen, det er det. Ja. Ja, det var godt. Er dejligt, hva'? Ja, det er ret. Blæser lidt. Ja, der er lidt vind, ja. Nå, skal vi lege findeleg? Vi skal i gang med at lege findeleg, ja. Okay, hvad skal vi finde? Ja, men vi må se, hvad skoven har, ikke? Og byde på. Hvad skoven har af hvad? Ja, men der er nogle dyr og nogle blomster måske. Og nogle blomster? Nogle svampe måske. Okay. Ja. Nå, men skal vi ikke bare gå i gang? Jo, lad os gøre det. Okay. Ej, se hvad jeg har fundet. Hvad har du fundet? Ja, jeg ved det ikke. Hvad tror du det er? Det ved jeg ikke. Det ligner sådan noget pindsvineagtig frugt. Noget. Ja, det tror jeg måske også, det kan være. Den er sjov. Den tager vi med, ikke? Skal vi tage den med? Ja. Det tror jeg. Det gør vi. Ja. Ja. Lad os gøre det. Hvad er det med dig? Jeg ved det ikke. Jeg tror måske, jeg er ved at få dansuenza. Dansuenza? Ja. Og det ikke er dansuenza. Og jeg tror faktisk, det smitter. Ja, det tror jeg også. Det er meget kraftigt. Det er hårdt med dansuenza. Ja, det er hårdt. Man er helt færdig. Nej. Ja. Det kan være, at man skal huske at have noget andet bedre tøj på, når man sådan er... Det tror jeg også. Så man ikke får... Nå. Hvad... Skal vi lege videre? Det tror jeg, ja. Lad os gøre det. Okay. Ja. Se der, Erik. Ja. Hej. Hej, Erik. Hej Erik. Vi har været ude og lege findeleg. Ja. Ja. Har I så fundet noget? Det har vi. Ja, ja. Nej, spændende, spændende. Nej, det er jo bog, det her. Nej, det vidste I godt, ikke? Nej, jeg tror, det er sådan noget pindsvinefrugt. Okay, ja. Ja, men det kan da også godt ligne. Det er simpelthen, man tror og mener, det er fordi, det skulle hægte fast i noget pelsværk. Men om det er rigtigt, det er ikke til at vide. Men i hvert fald, så er der siddet 2 af de her trekantede nødder inde i sådan en kapsel der. Og det er det, der hedder en bog. Og i stenalderen,
i jernalderen, tilbage i jernalderen, der kaldte man bøgetræet for bog, og ikke for bøg, som vi gør i dag. Og se, faktisk så ved man, hvorfor at bogstaver hedder bogstaver i dag. Og dem kender I jo fra skolen. Og det er fordi, at tilbage i bronzealderen, nu er vi lidt længere tilbage end i jernalderen. Jernalderen, det er der med vikingerne. Altså lidt ældre tilbage, der kommer bøgetræet til Danmark. Det har ikke været her før. Men det, som vikingerne opdager, det er, at bøg er rigtig, rigtig god til at snitte runer i. Runer, det var vikingernes bogstaver. Og runerne, de blev ridset i stokkene, og det var næsten magi. For tænk jer, at så kunne en klog mand stå og ridse runer, og så kunne de ride 1000 kilometer væk, og så kunne der stå en anden klog mand og se på stokken, og så kunne han komme med den rigtige besked. Det troede de var rent trolddom. Der var og ikke det er nogen næsten ligesom stafet eller sådan? Ja, det er det nemlig. Ja. Men der var ikke nogen, der vidste, at man kunne læse runer, så det var rent trolddom. Se, de bedste træ at ridse i, det var bøgetræets grene. Det var simpelthen det bedste til at ridse runer i. Og da munkene så kommer til Danmark, altså de kristne munke, så kommer de jo med det alfabet, som I lærer om i skolen. Det latinske alfabet hedder det. Og det med bogstaver. Og så kom de og så sagde, hvad skal vi nu fortælle danskerne, at de der nye tegn hedder? Og så tænkte de skal selvfølgelig hedde, de kunne ikke hedde runer, for det var det, som vikingerne jo brugte. Nej, de skulle hedde noget andet. Så kaldte de dem bogstaver, fordi at de der stave, som man havde brugt, de kom fra bøgetræet, som dengang hed bog. Så det er bogstave, og så kommer det til at hedde det. Og så sidenhen, så kom der også noget, der kom til at hedde bøger, fordi der var bogstaver i de her bøger. Så de er skyldige, at vi læser dem her? Det kan man måske nok sige, men vi ved, hvorfor bogstaver hedder bogstaver. Det kommer ikke sådan bare ud. Hvad så har vi fundet de her fjer også? Hvad er det for noget? Ja. Er det en and, eller hvad? Det er en due. En due? Er der duer i skoven? Ja, det er der. Der er mange duer. Duerne har det rigtig godt. De levede inde med... Og de elsker jo at spise de her bog her. Så her til efteråret, der vil der være masser af ringduer nede på skovbunden og spise bog. Og fandt I dem samme sted, eller over flere forskellige steder? Det var forskellige steder. Ja, det var forskellige steder. Ja. Jamen, det er fordi, at fjerene på duerne sidder faktisk meget løst. Så når den får rigtig... Og så de fryse, altså? Jamen, der vokser så nogle nye ud, at de har rigtig... Det kan også godt være, at de får dansuenser, tror du ikke? Jo, det tror jeg også. Der er fugleinfluenza. Ja. Nå ja, fugledansuenser, ja. Så de taber mange fjer. Det er derfor, man kan rigtig tit finde dem. Og man kan kende dem på, at de har den der fine, duegrå, blå farve. Okay. Ja, en god tur. Jo, tak. Ja, hej hej. Hej. Ja, det var det. Skal vi finde nogle flere ting? Ja, men det ved jeg ikke. Hvad jo, synes du? Det synes jeg, vi skal. Synes du det? Ja. Han sagde, at vi sagtens kunne finde flere ting. Mange ting. Ja. Men det kan være, at vi lige skal sige farvel så. Ja. Så må I have det godt, ikke? Kan I have det godt, til vi ses igen. Hej. Hej.